Noble Life er en konsulentvirksomhed, som brænder for at udvikle den enkelte organisation, leder og medarbejder i den offentlige sektor og i private virksomheder. Men i virkeligheden brænder vi også for at udvikle det samfund, som vi alle sammen er en del af. Vi er førende vores felt, og vi har igennem en årrække udviklet en lang række unikke produkter, redskaber, som vi bruger hver eneste dag ude i den enkelte organisation. Vi tror på, at der er masser af viden, masser af kompetencer og masser af erfaring ude i de enkelte organisationer, som blot venter på at blive sat i spil. Vores DNA, det er at skabe brugbare, praksisnære redskaber, som kan tages direkte i anvendelse. Og essensen i vores arbejde, det er samarbejde, innovation og bæredygtighed, som vi hver dag gør vores bedste for at sætte et princip, når vi hjælper den enkelte organisation. Alt hvad vi foretager os tager afsæt i viden. Vi tror på den forskningsbaserede, holistiske tilgang til vores arbejde, når vi hjælper den enkelte organisation med at nå de resultater, som de ønsker. Vi anvender den nyeste viden og bedst praksis, når vi sammen forsøger at løfte den enkelte medarbejder og organisation til et højere niveau. Med Noble Life, der får du et team af højt specialiserede, dygtige, dedikerede medarbejdere, som alle sammen brænder for deres arbejde. Sammen søger vi altid at skabe de bedst mulige resultater sammen med dig.